Jeg lige mødte Speedy herovre, og han hører dig jo, og han hører jo køretøjer. Han kommer jo heller ikke på indkald. Det har vi jo så trænet og øvet, og at det kan betale sig at løbe rundt sammen med mig, og det har jeg selvfølgelig gjort i den her 10 meter line. Nu skal I faktisk være med til at se, hvordan vi egentlig kan øve det her med, når hunden den hyrder eller jagter. Det er begge dele. Det her, det hyrder og jagter, fordi den betragter egentlig den her havetraktor som et får. Du ved, lige hen og bide i hasen, det vil hen i dækket, og fordi den skal mark ret og køre den rigtige vej. Det jeg kommer til at gøre nu, det er, at jeg kommer egentlig til at bruge hundens helt almindelige drift og helt almindelige instinkt. Jeg gør det, og det skal være bevidne til nu her, det er, at vi skal have flyttet noget adfærd. Vi skal have sammensat det her får, den her havetraktor, til noget andet inde i hans hjerne, end at det er noget, han skal jagte. Noget, han skal høre det. Vi skal faktisk ende med, at det er, at vi går tur sammen, hvor jeg kører på den, og han egentlig bare går sådan og luller ved siden af og er hammerne ligeglad. Det gør man i en proces, og den proces, den vil jeg gerne vise jer, hvordan man gør. Jeg vil godt lige forklare det, så I kan følge med på videoen, fordi det larmer jo højst sandsynligt, når jeg starter den her, den siger brrr og alt muligt. Den proces, den handler om, at, det er, at han er i jagten, i hyrden, i at, åh, det skal den. Godt, det jeg så gør til at starte med, det er derfor, jeg har den her, det er en åben havetraktor jo, så ikke med førerhus på, og det samme med bilen her, også åben, når vi gør nøjagtigt det samme. Og vi har også en rigtig stor traktor, som vi også gør det med, som også er åben. Så han får flere forskellige ting. Det, der ligger i det, det er, at vi flytter ham fra den her hyrden, den her jagten, til, og det gør jeg på den her måde, at hvis han begynder på det, så begynder fåret, den her røde, at jagte ham. Men han, og så bliver han selvfølgelig nervøs og tænker, fanden, løber den efter mig? Fuldstændig ligesom hvis du løber efter en løve, så stikker den rent faktisk også af. Ikke at jeg anbefaler, at du forsøger det, men det gør de. Altså, de her prey and predator, hvor det handler om, at rovdyr skal fange den anden, der bliver den også overrasket. Gud, kan den forsvare sig, den der? Ja, men jeg må ikke blive det stadie. Altså, jeg må ikke blive det stadie, hvor jeg bliver ved. Lige så snart den gør det rigtige, altså lige snart, at Speedy gør det rigtige, går væk, så er han jo sådan et flugt-mode, og det skal han heller ikke blive i. Han skal blive, det var godt, gør det, og så kører vi langsomt frem, lige så stille og roligt, sådan så jeg får ham tættere og tættere ind sammen med mig, og så siger vi, så tuller vi bare rundt og kører stille og roligt. Og det gør jeg selvfølgelig ikke med fuld gas, når jeg gerne vil have ham til at gå pænt og ordentligt ved siden af mig. Så er der ikke fuld gas på. Så kører jeg stille og roligt mere og mere op og sådan noget, og så kan vi gå tur sammen. Den tur, den er så bare herinde på den her til at starte med. Det samme vil jeg gøre med bilen, samme vil jeg gøre med den store traktor. Og det er simpelthen for at flytte hans adfærd i, at det er ikke noget, man jager. Det er heller ikke noget, man skal være bange for. Fordi det flytter vi ham først hen til. Oh shit, det er noget, jeg er bange for. Det skal du heller ikke blive i. Du skal blive i, at det er meget hyggeligt. Når mor og far egentlig slår græs, så kan jeg godt bare tulle rundt og være her. Og det er egentlig meget hyggeligt. Altså at være hund på den måde. Og det er den måde, vi flytter det på. Det kan være grænseoverskridende for nogle mennesker at sige, så jagter du hunden og alt det her. Jamen prøv at høre her. Det er sådan, vi flytter adfærd. Det er sådan, hunden tænker. Og den sammensætter tingene på den måde. Bare vi husker ikke at blive i det der jagestadie. Du må ikke bare jage den væk, og så er det det, fordi så ender den jo med at blive bange for det. Og det må den absolut heller ikke. Det er ikke der, vi skal være. Vi skal ende, at det er, at det er ingenting. Det er jo ikke noget. Og hvis det er noget, jamen så er det noget med, at det er, at nu slår jeg for eksempel græs ned på engen, den vej ned og hele vejen rundt i skoven, så vi kan gå en god tur. Så ville det jo være fint, hvis mine hunde de egentlig bare løb ved siden af, og så kunne jeg jo gå tur samtidig med, at jeg egentlig også arbejdede. Lidt smart at slå to fluer med et smæk, ikke? Nu skal vi se, hvordan det ser ud. Jeg ser, han har faktisk lagt sig herhenne ved siden af havetraktoren, og det er jo fint. Og jeg giver ham altså plads til at stikke af i det her, hvis det er. Nu kalder jeg lige på ham. Kom, dreng. Der kunne I høre, der gav jeg ham bare lige klik. Det vil sige, at han har duftet til den, hvad det er. Jeg sætter mig op på den, og I kan se allerede nu jeg kan se hans blik, han er ned og kigger på dækket og alle de her forskellige ting. Og jeg skal lige sige, at hvis han bider og alt det her til at starte med, så gør jeg altså ikke noget. Men kig nu godt efter. Jeg starter den lige så stille og roligt. Han bliver frustreret, ved ikke rigtigt, hvad han skal gøre. Derfor tager han snoren i munden. Jeg har gassen helt nede. Og der kan I se, jeg ved jo, at lige så snart jeg kører frem nu, så ved jeg,
at han vil jagte. Og det kan I godt få lov at se. Det kan I jo se allerede nu, at han gør. Eller hørte den, ikke? Det jeg så gør nu her, det er, at jeg smider hele den her snor her. Så er der 10 meter at arbejde med. Jeg har den stadigvæk bare på her. På mit håndled. Så den egentlig bare er der. Jeg giver den gas. Og så kan I se, hvad han gør der. Det er lidt det samme, som hvis af foråret sagde, med, eller hvad fanden ved jeg, ikke? Så det er det samme, jeg gør nu. Og jeg er meget bevidst om, at det, jeg gør nu, det er, at jeg jagter ham. Fordi ellers er jeg han mig. Og det er jeg meget bevidst om. Så jeg sætter den på højeste trin, hvor hurtigt den kan køre. Og så sætter han lige fra skildpadde op til hare. Og så giver jeg den altså gas. Og det gør jeg lige så snart jeg har sat den helt op på gas, så kører jeg efter ham. Indtil han stikker af og siger, nå, det var fint. Prøv at kigge på ham. Så kører jeg lidt væk fra ham nu, som I kan se. Så han får en mulighed for at jage mig. Så kører jeg efter ham. Sådan der. Og så er det langsomt igen. Jeg gasser lige ned. Så han får en chance for, at jeg egentlig bare kører langsomt rundt, kan I se her. Nu kører jeg ikke så hurtigt. Han skal vende sig til, at den egentlig er her. Og der er det meget godt, at han har fundet en eller anden duft derovre bagved. Det er meget fint. Fordi han skal ikke være bange for den, og det er han heller ikke rigtig endnu. Han er bare gået væk fra den. Så samler jeg snoren lidt op, kan I se her. Sådan, så der ikke er så meget snor. Og så vil jeg gerne have ham ud på den her side. Speedy, kom. Jeg skal lige sige, at der er altså ikke stødigt i hegn der. Speedy, kom. Kom. Kom, dreng. Kom. Sådan det her. Det var godt, dreng. Det kan godt se, nu kan jeg holde ham kortere og kortere i det her. At det er tilladt at være i den afstand, vi er nu. Der er vel 2,5-3 meter, ikke? Kom, dreng. Så kan jeg invitere ham til egentlig at bare gå. Og I kan godt se, at jeg kører langsomt, og den larmer jo heller ikke. Jo, den larmer, men den larmer jo ikke meget. Og på den måde kan jeg egentlig måle, når jeg så gasser lidt op, hvad så? Så jeg egentlig lærer ham, at det er okay at køre hurtigt, og det er okay at være sammen. Det er okay at gå efter mig, når jeg kører på havetraktoren, uden egentlig at jage den. Og jeg jager heller ikke ham nu, for han gør det rigtige. Kom, dreng. Kom. Så giver jeg ham lige fri der, så han har noget mere bevægelsesfrihed. Og det er jeg gerne vil, fordi jeg har trænet ham i at følge efter mig i den her lange snor. Så det er jo det, han trænger op at have den nu. Og det er jo det, jeg gerne vil have. Så gasser jeg ned, kører langsomt. Altså, stopper helt op. Samler lige snoren op igen. Sådan her. Og siger, Speedy, kom. Kom, dreng. Sådan det er. Sådan, dreng. Kom her. Speedy, kom, dreng. Sådan det er. Sådan det er. Ros ham for det, han har gjort. Fordi han har gjort det rigtige, og det er rigtig, rigtig fedt. Det er rigtig dejligt, skat. Og det får han en legetur for. Sådan så han kan sige, ved du hvad, når jeg er færdig med at slå græs og lave det, jeg skal, og du følger med mig, ved du hvad? Så laver vi sgu en leg, og legen er bare noget pjat og pjank, noget far og søn tosseri, uden bide og alle de her ting, ikke? Men bare noget, hvad så, dreng, og alt det her. Så det gør vi nu. Kom. Ja. Kom, dreng. Ja, det var fint, skat. Så det er sådan, vi slutter af. Så han egentlig får lov at egentlig bare være hund nu omkring det her. Så det er sådan, man starter på det, og det er sådan, at man egentlig også skal sætte det sammen med andre køretøjer, som bilen, havetraktor, traktor, cykler, knallerter, og hvad der ellers. Ja, det var godt, skat. Sådan det er. Og kan I se, der kom han af sig selv, uden at jeg kaldte på ham. Det var i øvrigt også en af hans issues, at han ikke kunne komme på et indkald. Og nu synes han faktisk, det er sjovt at komme af sig selv. Ikke? Så god træning til jer andre. Kom, dreng.